Man skal føle sig tryg, når man er i sit hjem. Men også, når man er væk fra det. Der er meget, man gerne vil passe på. Og der skal faktisk ikke så meget til for at gøre hjemmet mere sikkert. Jeg tror dog ikke, ham her skræmmer særlig mange tyve væk. I Excel Byg har vi alt det, der gør dit hjem mere sikkert. Se blandt andet udvalget i låsesystemer, mekaniske låse og vinduer med sikring. Excel Byg. Gør det ordentligt.